og velkommen til Deppe TV. Det er atter blevet onsdag. Stil, når vi snakker rummet op. Det er atter blevet onsdag, og det er blevet tid til et nyt afsnit af Deppe TV. Der er sket noget fantastisk, siden vi har set hinanden sidste onsdag, og det er, at der begynder at komme rigtig mange mails ind i min mailbox. Der kommer læserbreve fra jer, og det er fantastisk. Bliv ved med at sende læserbreve. Dagens spørgsmål kommer fra Camilla, og Camilla har spurgt mig: kære Anne, tusind tak for Deppe TV. Hvordan bygger man sit selvværd op? Kærlig hilsen, Camilla. Hej, Camilla. Tusind tak for din mail. Og jeg sværger. Du er ikke den eneste, der gerne vil vide, hvordan man bygger sit selvværd op. Der er utallige måder at bygge dit selvværd op på. En af måderne er ved aldrig mere at dukke dig. Hvad betyder det at dukke sig? Det at dukke sig betyder, at du er en af dem, der taler ned omkring dig selv. Vi har en tendens til, når vi snakker om os selv, så gør vi lige det, at vi dukker nakken en lille smule. Og det kan lyde på den her måde. Jeg fik lov til at komme med til en fest, som jeg ellers ikke ville blive inviteret med til. Åh, det her, det er bare sådan en gammel jakke, jeg har haft liggende længe. Jamen, ham fyren, jeg lige har mødt, han er bare total out of my league. Der er mange måder at dukke sig på. Noget af det allerførste, du skal gøre, det er at kortlægge, hvor er det egentlig, jeg dukker mig henne. Du skal lægge mærke til, hvad er det for nogle ord, du siger omkring dig selv, og hvad er det for nogle ord, du siger omkring andre. Og nu fortæller jeg dig lige en lille hemmelighed. Hver eneste gang, du dukker dig, så alle dem, der ser op til dig, dine børn, dine søskende, dine forældre, forældre kan også se op til deres børn, dine veninder, dine arbejdskollegaer, hver gang du dukker dig, taler ned om dig selv, taler grimt om dig selv og devaluerer dig selv, så vil alle dem, der ser op til dig, de skal også dukke sig en lille smule. Du er med til enten at løfte folk omkring dig, eller at få dem til at dukke sig. Du har et ansvar. Du har ansvar for alle de mennesker, der er omkring dig. Alle de mennesker, der er inspireret af dig. Og ja, der er mennesker, der er inspireret af dig. Alle de mennesker tager du et skridt for. Det du bare ikke må gøre, det er, du må ikke dukke dig. Du må ikke tale nedsættende om dig selv. Du må ikke bruge grimme ord omkring dig selv. Hvis du synes, du har en lidt stor røv, det kan jeg godt synes en gang imellem, så nytter det ikke noget, at jeg kalder mig selv fede dorit eller et eller andet. Det jeg er nødt til at gøre, det er at kigge på den der røv og sige, for satan, der er meget lækker røv. Indtil den bliver mindre, eller jeg beslutter mig for, at den skal blive mindre. Du har et ansvar for at tale ordentligt til dig. Der er så mange andre mennesker derude, der ikke gør det. Og lad være med at være en af dem. Du er nødt til at være dit første og største heppekor, så skal andre nok hoppe med på det. Du vælger at være en, der aldrig mere dukker dig, der hver eneste gang, du kommer til at sige noget nedsættende omkring dig selv, eller kommer til at gøre noget, hvor du ikke løfter dig selv op, men hvor du pusher dig selv ned, så retter du dig selv, og du tager dig selv i det. Og du må gerne instruere dine omgivelser i at lytte efter. Læg mærke til, hvornår dukker du dig, hvornår siger du nogle ting, som ikke er nedsættende omkring dig selv, og give dem adgangspas til at sige, ved du hvad, nu gjorde du det lige igen. Det første skridt, det er at opdage det. Du er nødt til at opdage, at du taler nedsættende om dig selv. Du er nødt til at opdage, at du går rundt og dukker dig. Og du er nødt til at opdage, at hov, der var en vej, der var mulig, der var anderledes, end det her med at gå og dukke sig. Det du skal gøre, det er, du skal ret ryggen, og du skal stå ved alt det, der er dig. Også dine fejl, også dine mangler. Jeg tror ikke på, at der er nogen mennesker, der har mangler. Også dine utilstrækkeligheder. Du har et ansvar, og det skal du leve op til. Tusind tak, fordi du så med i dag. Gør mig en tjeneste og del videoen med dit netværk. Det vil være fantastisk, at lige præcis den her video når ud til mange flere end kun dig og mig. Jeg glæder mig til at se dig igen næste onsdag. Vi ses snart igen. Hej. Jeg ser sgu da meget godt ud i dag. Hey,